Det er fame lang tid siden, det her, var Creative i Fortnite. Det har jeg bare ikke spillet meget på det sidste. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare haft så meget lyst til det. Nu tænker jeg, nu vil jeg prøve det igen. Så vi fandt et defund med 40 levels. Jeg har prøvet det der med flere i. Men det er faktisk meget godt map. Udover at, spoiler, jeg er nu lidt frustreret. Fordi jeg kan godt mærke, at jeg ikke spillet defund længe. Så jeg kæmpe godt til. Spillede nogle virkelig nemme hop rigtig mange gange. Og ja, det var lidt op ad bakke, men altså, ja, det var sjovt alligevel, og det var sjovt at prøve igen, og jeg snakker også prøve nogle flere creative maps igen snart. Yes. Inden i gang med videoen, hvor man kan bruge min kode ind i itemshoppen, så er jeg altså bare så super dejlig, så kan I skal have, det ved jeg ikke, det her wrap måske, nu har jeg ikke lige købt det selv, eller, I kan købe, hvad I vil, hvis jeg bruger min kode, så bliver jeg i hvert fald rigtig, rigtig glad. Men lad os komme til videoen. Det er blevet creative tid igen, og hvad skulle man da spille i Creative in Defense? Ej, der er faktisk meget at spille. Der er lavet mange, mange maps, siden jeg spillede det her sidst. Men wait, what? Og der er både fransk og engelsk, okay. Wow. Nej, vi skal ikke bruge hans kode, vi skal bruge min kode. Det var lidt langt, som om at opfatte, hvad der er meningen med om lidt der. Okay. Men jeg håber lidt, at det ikke er alt for svært, fordi det er ret langt, som jeg lavede sådan noget her. Og jeg har... Og jeg prøver at sige, jeg har ikke lyst til at fail så meget. Nu er det første gang ret lang tid, jeg har prøvet det her. Hej og velkommen til den her video, hvor jeg slet ikke har prøvet det her hop før. Så vi skal simpelthen spille Defron, og så skal vi lige over her, og så hopper vi. Den passer ikke. Der stod 0. Se, det er jo mega nemt det der. First try. Se, mega nemt. Ingen problemer der. Okay, jeg skal der. Yeet. Nej, her, jeg troede lige, jeg var for langt. Og så skal jeg... Hey, wait, what? Jeg skal... Hey, åh, for... Uish! Den opdagede jeg lidt sent, den der. Lange type der. Okay, så er der her. Den gik ikke af. Den gjorde. Og der. Og her. Og der. Og her. Og ikke her, og så er du okay, det er nyt level. Okay, godt nok. Det kan jeg huske, at jeg ikke kunne lide så meget, da jeg spillede Creative sidste her. Med speed. Jeg kan bedre lide, når det er stille og roligt. Okay, der er rigtig meget speed. Åh, oh, shit. Okay. Okay, så skal vi hoppe på fakler, og så skal man sikkert gøre sådan der. Ja. Den havde jeg luret. Så er det hoppe på trapper. Og der kan jeg vel bare lige gøre sådan her. Sådan der. Og... Det var rigtig sent, jeg opdagede, der var en trap der. Nej, hvad? Hvor fanden så jeg ikke den noget før? Okay. Det er uheldigt. Yeet. Og herovre. Ja, er der trap til jeg så? Nej, okay. Tropper. Yeet. Uiha. Level 10, okay, så der er counter på sådan noget 10, okay. Og der var vist 40. Okay. Okay, der må jeg ikke, ja, okay, super. Der skal jeg lige time ting også. Ikke sådan. Jeg døde ikke. Sådan der, ja, okay. Det var noget simpelthen, jeg regnede med. Så skal vi have is på, og så skal vi... hoppe op ad den, tror jeg. Åh, der er fall damage på. Okay, super. Er den ikke færdig nu? Okay. Nej, det var den. Det er en anden en, det her. Yay! Åh, okay. Så der er en lille trap tunnel uden gulv og loft. Så det burde ikke være det sværeste i hele verden. Det var meget kodisk, når jeg dengang jeg spillede det meget. Og det var en pause der, okay. Jeg kunne også lige mærke, at min telefon lagde vejen på musen. Det var ikke så sjovt. Åh, den der. Okay, jeg skal simpelthen hoppe. Man skal bare stille og roligt.
Det er bare fint det her. Helt stille og roligt. I like... Oh shit. Han subjacker. Der var også en der. Den er nemlig ikke af. Okay, så man skal sådan... Bait to gange. Ja. Den gik ikke af for... Det gik alligevel. Sådan der. Okay, bounce pad. Og der ser også en bounce pad der. Ja. Yay! Og så... Nå, det er ikke. Okay. Åh! Oh. Altså, det er jo ikke svært, hvad... Jeg er bare... Nå, det er track checkpoint. Okay, fair. Jeg tænkte lige... Fuck me. 20 døde allerede. Fuck, jeg er dårlig. Okay. Nej! Her var sådan så... Okay, hvis vi nu lige hopper lidt op og ned, sådan her. Sådan her, og så går vi lige ind. Ah, fuck. Sådan her, så kan jeg lige se, hvad sker der. Der er også trap der, okay. Okay, så her er vi safe. Så vi skal... Checkpoint, okay. Speed, og så skal vi bare løbe. Oh my god! Jeg vil have lidt mere fart på, og så skal vi bare løbe og undgå dækken, jeg går for. Jeg er skudt til højre. Good to know! Ikke mere nok. Skal man så ramme dækken der, måske? Det kunne være. Jeg skal sådan hen, jeg kan ikke bare gøre sådan der, så får jeg nok fart på i starten. Jeg skal gøre sådan her. Det var smart, det der. Okay. Så her skal vi... Yeet! Nej. Yeet! Og B... Nej, jeg skal hoppe til siden, hvad laver jeg? Jeg skal hoppe lige ud, jo. Jeg kan godt mærke, at jeg har ikke spillet Defons længe. Hvorfor er det går til siden? Hvorfor gør jeg det? Hvad? Okay. Skal jeg huske op? Stupid map. Stupid. Yes, stupid. Okay, hvad skete der der? Hvad er det, jeg laver? Hvorfor gør den det der? Det der. Det er irriterende. Det er irriterende, det her. Kan den ikke bare opføre sig normalt? Hvorfor den går til siden, når jeg ikke trykker for noget? Oh my god. Det kan være, det kan faktisk være, når man rører musen overhovedet. Okay, lad os prøve det. Så nu står vi her. Kigger lige frem. Nu må jeg lige frem, det der. Og så... Yeet. Det virker. Super. Det må være, fordi jeg lige har bevæget min for en lille bitte bitte smule, det var nok. Fuck. Sådan. Det, nej. Ja. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg er i gang i, men bare... To be honest. Fuck, det er alt for meget. Yeah. So close. Ja. Is går væk. Jeg står lige her og venter. Det er kun level 20 det her. Jeg troede jeg havde været level 20. Så er det faktisk endnu dårligere. Alrighty. Impulse. 6 impulsgranater. Okay, det burde lige være mig det her. Så jeg skal vel derovre først. Ja. Yeah. Nej, jo.
What? Ikke sådan. Jeg kan ikke huske, at man timer sådan en impulsgranat perfekt, fordi jeg spiller ikke så meget crazy mere. Og impulsgranater, de er jo ikke i det normale spil. Hallo. Tak. Er ikke noget, jeg skal op på, jeg ikke lige kan se. For det virker svært. Okay, det er nok bare det, jeg skal. Jeg har mig deroppe. Hvordan så jeg heller ikke den noget før? Oh my god. Ja, map, det gider mig bare ikke. Det er nej, super. Ja. Ja. Nej. Oh my god. Tak, så har jeg emoten klar. Det kan jeg godt fortælle jer. Stupid. Og hvis vi vil have det på dansk eller engelsk, så siger jeg bare, at jeg er rigtig, rigtig dårlig. Og nu er jeg spødt på min mikrofon. Ad. Ja. Yeah. Nemmer lige. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Og Fuck. Okay, så det skal jeg faktisk være ret præcis ved den sidste her. Det var ikke klar. Okay. Nej. Så det. Here we go. Nej. Oh my god. Jeg tror bare, jeg cutter til, jeg kommer derop. Ja. Ja, det er nok bedst. Yeet! Højha, det var forfærdeligt det der. Hop, hop, hop igen, okay. Og du, okay. Wait, nå, så skal man, okay. Kan jeg nå at trykke på inkubationen gået fra? Ui. Smart. Det er faktisk aldrig noget, man kunne, men indkøbsvognen, de er jo heller ikke i spillet mere. Så. Hvad på den her? Ah, okay. Ja. What? Hvorfor er det? Det er så simpelt det her. Hvorfor har jeg så mange problemer med det? Jeg troede, de var smart, så kan jeg hoppe. Kan man ikke gøre det sådan, så i stedet for? Okay, nej, det er super. Det var det, der meningen, jeg skulle gøre. Okay, og så? Nej, jeg var mod os. Ja. Og så skal jeg... Okay. Og... Gør noget. Nej, okay. Og... Yeah, nej! Nej. 88 støde. Ej, det er sikkert godt. Hvorfor det er ikke kan sådan dreje lige, det plejer jeg da, jeg kan. Ikke? Nej, det fungerer ikke. Oh my god. Hvorfor er det ikke bare... Hvorfor skal den gå så meget til siden? Det er irriterende.
Det plejer at være sådan nemt, jeg kan huske. Det skulle man da i Scissors. Det er sådan noget, det nælede jeg hver eneste gang. Nu kan jeg ikke engang. Det var tæt på. Okay. Jeg tror måske, jeg får en strategi. Nej! Super! Let's never do that again. Og her... Og... Der... Og så... Her... Og yeet. Det var meget nemmere. Hvad skal man her? Yeet! Yeet! Oh shit! Kan jeg lige... Kan man nå det her? Nej! Sådan der! Yeet! Kanon! Dem ved jeg ikke, om jeg kan ramme ordentligt med. Sådan. Nej. Så er jeg level 30 inden. Okay. Ja. Okay. Ej, man skal vildt være præcis. Hold op. Ja. Præcis. Okay. Fuck mig. Så jeg skal igennem... Okay, det virker først. Nej, hvorfor er den der, fuck it. Jeg kan ikke blive creative, jeg ved ikke hvor længe, og jeg får stadig den der bug. Nice. Okay. Big hop. Okay. Oh my god. Nej. Ush, okay. Jeg skal både åbne døren og ramme ind i den. Dang it. Og der er jump fatigue. Hvorfor er der jump fatigue? Helt ærligt. Ja, det er det ikke. Okay, what? Jeg fik man sådan åbne den samtidig, at den så... Okay, shit. Super, okay. Dropper. Okay. Sådan der. Så skal jeg... Jeg skal bait den på is. Okay. Fuck. Det er jo... Nej. Are you actually joking, mate? Det kan jo ikke, det der. Nej. Jeg kan ud fra det sådan, at man skulle det andet, det virker det godt nok. Hør det. Kan jeg huske dem her stadig? Det kan jeg åbenbart. Yeet. Okay. Jeg kan ud fra, at man skal bruge speeden. Ja. Så man skal løbe, okay. Okay, prøv at dreje skarpe, og så hopper. Bare hop. Drej, og hop. Nej, husk at hop. Super. Skal jeg løbe konstant? Hvis jeg går og hopper, holder her, og så lige... Ej, det kan jeg godt. Jeg hoppede over. Ja. Nej, jeg ramte. Okay, super. Åh, flint nok. Okay, så er der et skud, og så ligger jeg sikkert et skud heroppe også. I'm so bad. Du
Obi-Wan, det er så langt, jeg har prøvet det her. Ja, jeg skal lige vende mig til det igen. Yeet, så skal jeg derover. Det går lidt svært. Ja, yeah, ja. Yeah. Så er vi tilbage i spillet. Men jeg tror faktisk ikke, jeg har haft en. Det er ikke sådan, at jeg kunne bevidst at samle dem op. Jeg har set dem et par gange, men så havde jeg noget andet, jeg hellere ville have. Fordi jeg vil gerne have noget til at rotere med, så kan jeg vedlige have en grabber. Okay. Okay. Ja. Oh my god. Sådan der. Ja. Så er der simpelthen bare fyrværkeri og fly og alt muligt. Okay, musikken er kæmpe lavt. Det er måske en meget fin ting. Skal man... Vi tror ikke, man skal bruge noget af det sådan noget, vel? Nej, det går jeg ikke ud fra. Altså, det var... Jeg kigger lige lidt. Bare sådan, mens jeg snakker. Bare lige fordi det kunne det være fedt. Lige hvis der var et eller andet ekstra. You never know. Men i hvert fald... Det var da sjovt lige at prøve noget creative igen. Det er godt nok lang tid siden. Og det er jo ikke det sværeste creative map, det her. Men det er derfor betyder det ikke, at det ikke er svært for mig, fordi... Ja, man kan godt være, at jeg spiller det meget, der kunne sådan huske de forskellige ting. Det kan jeg ikke mere. Så mange lette hop, hvor jeg struggled og gevald, det er der sådan lidt forskelligt. Hvad er det der? Så, altså, ja, yeah, I don't know. Det var sjovt at prøve igen. Så jeg skal nok også spille med creative i fremtiden, hvis det er noget, I gerne vil se, selvfølgelig. Prøv at lige kigge rundt omkring her. Bare lige... Hvorfor er der en pind heroppe? Jeg snakker udenom nu. Det er dumt. Det er bare den her pind. Den er der ikke noget mere, eller hvad? Jeg tror ikke, der er mere. Så jeg går ud her. Og så siger jeg bare, hvis I gerne vil se med creative i fremtiden, så smid et like på den her video. Og også gerne subscribe, hvis I ikke har gjort det. I kan eventuelt smide en kommentar med diverse maps, I går ved, at jeg skal spille. Og det vil jeg godt sagt før, det er rigtig blevet sådan noget, men det er ikke så gode maps, der bliver fundet. Så hvis I har nogle rigtig, rigtig gode nogen, eventuelt er nogen, der kan spille selv. Det kan også være nogle Duo Defense, for eksempel med Nufi, eller Bimse, eller Fondok, eller Osaki, eller sådan noget. Så må I skrive ned i kommentarerne, og så skal jeg se, hvad jeg kan gøre med det. Men i hvert fald indtil næste gang, så gør vi lige sådan her, fordi det her map, det er pisse tørrende. Nej, det gør vi ikke. Vi gør sådan her. Where is it at? Where is it? Jeg er blind, er jeg ikke? Jeg er blind. Hvor er jeg blind? Nej. Jeg er ikke blind. Hej!